og holde styr med tiden. Lad os komme væk. Godmorgen, og vil gerne tilbage. Ja. Søren er også kommet væk. Ja, det var et mirakel, hvis vi kan uploade den sidste. Yes. Jeg har fundet. Der er charging tablet. Nej, Nu skal jeg charge et svær. Nej, jeg har fundet et par gule sko. Ej, så spoler jeg lige forbi min charging. Det må du gerne. Hug mit hoved over. Ja, det bliver jeg ønske, jeg kunne. Nej, man må ikke hugge hovedet over på trolde. Jo. Nej, de er ligesom zombier. Nej, de er ligesom zombier. De kan gå uden hoveder. Ja, du kan gå uden hoveder. Okay, så hakker jeg lige resten. Shit. Shit, hvad? Jeg kommer og dræber dig. Nej, du må ikke dræbe mig, Oli. Med Uli? Yes, jeg fik lige så mange vandmelon, og så kan jeg ikke engang æde dem. Så godt, jeg kunne godt træ. Okay, en charging er en charging. Jeg gider ikke bruge mere tid på at finde en god charging. En tis. Du er tis. Hold din mund. Det var for sjov. Yes, og hvad er der i den? Yeah! Jeg skal lige huske, hvad for en vej kom jeg fra. Jeg kom nok fra den der anden vej. Okay. Daniel, jeg har virkelig gode ting, du. Okay. Hvad har du? Jeg har et 60 svær. Jeg har et 60 svær. Og så har jeg også 5 stegte svinekoteletter i et nattog. Jeg har et guldsværd, jernbukser, og så resten af læder armor. I et nattog. Så 2 stegte svinekoteletter og en fisk. Du har det i et nattog. Jeg har været i Netto og købe En stor lille fløde. bolle. Og den smagte godt. Nej, det gjorde den egentlig ikke. Jeg fik bare kvæl med, at den er kastet op. Det er fint nok. Fint nok. Vi kan slet ikke synge. Nej, slet ikke. Hey Daniel, jeg har fundet sådan en lille ø. Au. Jeg tror godt, jeg ved, hvad fanden. I et nattog. I Netto. Du ødelægger bare hele min solo. Netto. Undskyld. Okay, jeg så en kiste. Yes! Ja. Og nu har jeg også 5 stegte svinekoteletter. Ved du hvad? Jeg døde lige om lidt. I et nattog. Jeg døde lige om Netto. Yes, jeg fandt en begravet ø i vandet. Har du været der? Hvad? Har du fundet sådan? Ikke noget, du skal vide det. Nej, du har været her. Shit. Jeg har fundet noget under vandet. Vil du, hvad jeg har fundet? Nej. Giv en selvtillid. Har du været på et stort isbjerg? Nej. Så. Var det der, du mistede din selvtillid? Nej, det var ikke. Nå, hvor er din selvtillid så? Den er nede under vandet, for jeg har lige fundet et hemmeligt sted. Nå. Ej, hvor sygt, Danny. Hvad? Jeg har fundet det der hemmelige sted, det er mega sejt. Også selvom jeg ikke kan kigge på det endnu. Hvad står der? Barnet to war. Så kan jeg ikke engang komme derind. Shimmy! Prøv lige holde din kæft. Jeg har fundet en fisk på havet. Sygt. Nej, så har jeg bare lige det under mig. Og der dragetempel. Jeg går op i dragetemplet, som du siger det hedder. Det er det. Så går jeg op i dragetemplet. Og hygger mig med nogle drager. Så rester vi skumfidus og alt det. Og sætter ild til hele verden. Flamme hjerte.
Må jeg gerne synge Flammehjerte? Okay, hvad har jeg ikke brug for af det, jeg har? Jeg har ikke brug for nogle seconds. Prøv at gætte, hvad han ynder. 1000 år. Nej. Det er Ankerstjerne, de tumpe. Ja, men det er, men chance er 1000 år. Ja, han synger 1000 år i sangen, men synger det ikke helt rigtigt. Ja, tilfældigt guld. Jeg fandt guld, så nu skal være en guldrustning. Så jeg er helt guldagtig, så skal jeg også have et guldsværd. Hey Daniel, jeg er der, hvor du lige har været. Jeg er i byen, den der forvoksede by. Den der forvoksede kolot. Nej, jeg er ikke. Jeg mener det seriøst. Jeg ved, hvor du er. Jeg skal nok komme og dræbe dig. Hvor er jeg så? Jeg ved, du har været i byen. Nej, det gør jeg ikke, for du. Der lå et guldsværd deri. Jeg er heldig og en gammel kloge mand. Ej, okay, jeg synger helvede til. Det gør du også, Daniel. Ja. Vi kan synge begge to. Det er en ting, vi har til fælles. Vi synger begge to af helvede til. Og spiller Minecraft. Så. Ikke kun Minecraft. Jeg spiller også en masse andre ting. Jeg er ikke en dumbo. Hold din kæft, du stikker dig ned med en røv. Jeg skal ikke stikkes ned med en røv. Det er min mors. Ej, okay, det er noget forkert. Min mor! Ej, jeg kan bare ikke glemme, der sang noget råd, som Ankerstjerne har lavet. Fordi min mor vil høre den i baggrunden. Så kan man bare ikke få den ud af hovedet. Flammehjerte! Ej, så synger du bare Flammehjerte. Hold din kæft. Det er faktisk virkelig god, den sang i baggrunden. Jeg kan ikke høre nogen sang. Jeg kan ikke høre nogen sang i baggrunden. Det er fordi det er min mor, der synger sangen. Ej, det er det ikke. Øj, tænk om du har på den der. Jeg har ikke på den. Jeg gjorde. Øj, hvor vildt. Nej, ej, har du aldrig hørt den her sang? Flammehjerte! Svin. Jeg har lige været oppe på dragerne, Uli. Jeg har lige været oppe på dragerne. Er det rigtigt, det du siger, ja? Uli! Du bliver aldrig en sangerinde. Lige måde. Jeg er ikke en pige, så jeg kan ikke blive sangerinde. Jeg kan blive sanger, bare. Du kan blive sanger, hvis det gør helvede til vedkommende. Ja. Hold da lige op. Der er folk, der er børn, der ser med, mand. 1000. Alt man gør Altså, hvis du bliver ved sådan der, så kan vi ligesom godt bare tale om sex. I stedet for. Altså, hvis min storebror siger det her, så kommer han og kvæser dig. Nu står det der. Prøv det sådan her med dine synger. Jeg får Uli. Det er jo sådan. Ej, jeg fandt det der gamle rum. Jeg er ninja trold. Det var det der sted, hvor du sad fast i. Nå! Men man skal stå på ting. Der er en fisk på den ene, og en fisk på den anden. Åben! Er det sten? Ja, det er stenblok. Så kan de ikke åbne ved at kaste fisk på dem. Det er kun med træ og guld. Træ og guld? Ja. Yes! Hvad mener du egentlig med træ? På de blader, der er lavet ud af guld og træ. Det er kun dem, hvor man kan smide ting på, så de åbner. Guld og træ. Fuck dig. Jeg troede du sagde træ på, så de åbner. Jeg sidder bare sådan der helt alene derhjemme. Jeg tror du gør det. Jeg overvejer, at vi kan selvmord. Nu stopper du, Daniel! I Minecraft. Nå, for helvede, fordi jeg tænkte lige, dreng, der er nogen, der siger med, så du ringer i morgen, hvis du gør det.
Så kommer der i hvert fald ikke flere videoer ud. Det blev det helt alvorligt. Så tænker jeg, Dagen. det havde jeg ikke Det har jeg ikke lige regnet med, du vil gøre. Vi ses i morgen. Vi ses i morgen, du. Ej. Vi ses i det næste liv. Ej, Jeg kan huske dengang vi gik herom, hvor jeg er nu. Det var dengang, du lige var kommet ud af det der fængsel. Ja. Kan du huske Kan du huske det der grønne, hvor du fandt noget lovligt? Jeg fandt helt seriøst din lort. Det kan jeg ikke. Vi ses i det næste liv, Oliver. Din fucking røv, det gør jeg jo ikke, tænker du kom på den dag. Det var for sjov. Ej, jeg synes, det var bare, at du er sej. Hvad? Det var for sjov. Hvad var for sjov, jeg var sej? Er det for sjov, jeg er sej, eller hvad? Nej. Ikke. Hvad sagde du så? Hvad sagde du så? Hvad sagde du så? Lige meget. Hvad lige meget? Hvad lige meget? Jeg er lige meget. Jeg er lige meget. Nej. Sten. Der er noget derovre, det kan jeg se. Det er nok mig. Det er nok mig, du kan se. Kiste! Wow. Jeg har fundet det hemmelige. Ej, jeg har fundet en større ø. Yes, kiste. Og jeg fandt 2 millioner, en læderrustning. Hvor fandt 2 millioner? Jeg fandt 2 millioner. Nå, jeg har fundet 3 millioner. Af de der hele millioner. Ja, jeg har også 3 hele millioner. Yes. Jeg fandt 1 hel million i dragetemplet. Du skal skride hjem til din røvbanan. Oli, der er folk, der ser med. Ej, okay, prøv at høre. Folk, altså. Around we go. Ej, hvad sker der for mig? Pas. Jeg får lyst til at synge. Det er fordi min mor, der er sådan noget godt musik. Jeg tror, jeg går op på et bjerg, og så kaster jeg mig ud over det. Så vi ikke mister det. Så bliver jeg rigtig glad. Fordi vi har jo faktisk kun 15 minutter til at optage, og der er allerede gået 12. Så bliver du nødt til at stoppe den og begynde igen. Nej, du ved, jeg havde de der problemer med stop. Okay, der er en kiste der. Så fandt jeg lige... Ej, du skal egen game på den her sukker. Yes, you are gay. Jeg hedder med Luterne, to af den sejeste person i verden. Tror jeg. Eller synger i hvert fald af helvede, så det kan vi godt være enige om. Men det skal. Og dagen, du skal ikke sige ja, din bitch. Skal du kalde mig bitch? Ja, jeg skal kalde dig bitch. Har du noget problem med det? Har du problem med det? Hvad? Okay, nu holder du op med at gentage dig selv 1000 gange. Hvad sagde du lige? Jeg spurgte dig, hvad sagde du lige? Bitch. Sagde du ikke? Nå, men jeg dør da i mindste med stolthed, på grund af, at vi skal have stoppet den video snart. Du skal ikke dø, jeg vil spille videre med dig, indtil du dør. Jeg kender en god måde, du er. Er du klar til at vinde survival game? Nej, stop nu, Dan, for helvede. Det gider jeg ikke. Hvis du gør det, så bliver jeg sur, for jeg har lige fundet en kiste. Nej. Okay, godt. Nej, au, det gjorde jeg bare. Nej, så faldt jeg ned. Hvorfor faldt jeg da også ned? Jeg ligger på den. Nej, Oli, nej. Jeg hopper ud over skrænten og dør. Er du sikker? Ja. Nej, der er vand under os. Jeg har lyst til at dræbe dig, dit svin. Undskyld. Det var ikke muligt at falde ned. Det var det jo. Nej, farvel.